加油。Vi ikke bruge penge på det her. Ja, det kommer dig, gule fætter. Jo, jo. Vi ser, hvad det er for noget. Kaboom! Monster kill! Job done! Fedt nok. Det er meget, det er meget fængsel, det jeg spiller, må jeg nok sige. Det er i dag, det er en kiste, ja. Åh, det var 50 guldmønter. Yeah, hvor er man heldig. Ja, lad os så se, hvad Peter Grøn han kan. Forblik med. Kaboom! Åh, men tilbage. Nu er endnu en bane, der er klart. Nu ser jeg godt. Victory! Jeg tror ikke, det er der blev sgu lige nok. Ja. Jeg skal lige få dem der. Yeah. Okay, ja. Så. Og her til næste bane. Mighty Eagle. Nu er jeg her. Jeg er op med dig lige nu. Ja, det er sådan rart, er det okay? Oh, okay, yeah, I got it.
Man kan altså ikke med ting efter nogen, der er mindre end en selv. Skam dig. Kan du bare være grejt eller makkerhjert? Hooray! Hold on! Rewards! Ja, yeah, det er det. Ej, hvor sød. Hvad er det? Hvor går man skrømme sig hele tiden? Kom til, er man nødt til det? Om banen er klart. Det kører bare perfekt. Jeg synes, det spil er Angry Birds. Den var for en version var med det der rollespil sådan noget. Jeg har bare ikke rigtig helt forløbet, hvad rollespil det egentlig var. Jeg synes ikke, det virker som det rollespil. Hold det. Men det er da meget fint. Og det kan nemt blive til en noget af en tidsæder. Hvad siger det? Time killer. Det ser med noget, der vinder over det her. Yeehaw! Der har vi. Let's go.
Hvad har han sgu i krig, gør han? Det er godt nok, at den kom meget sup på det her spil, Angry Birds, kan man nok sige. Det er godt nok, at den kom meget sup på. Så jeg tror, at not clean. Så jeg tror simpelthen, det var det. Og husk, at jeg kan blive set på twitch.tv/slaggerdj og twitch.tv/slagger.dk. Og husk at like videoen her og subscribe og tryk på notifikationsklokken. Ding! Og som altid, happy streaming!